Hej alle sammen hjemme i Danmark. Det er Tannys første videodagbog i dag, den 17. september. Klokken er, det ved jeg faktisk ikke, formiddag. Og jeg sidder lige nu foran mit andet hjem på Swansea Street, som er Victoria State Library. Og som I kan se, så skinner solen, og det er 25 grader i dag. Og det er super lækkert. Jeg har kjole på. Yay! Ja, jeg skal ind nu og læse lektier, fordi det bliver jeg ligesom lidt nødt til. Jeg kører jo lidt selvstudie hernede. Det er nok bare ikke gået helt op for mig, fordi jeg laver alt muligt andet. Tjek lige mine omgivelser. Med. Ja, det er smukt, ikke? Jeg ved ikke, om vi fik hende der, den indiske dame med, men sådan er det jo. Nu viser jeg jo Unilodge her på Swansea Street, som er, hvor vores gode gamle Michael Johansen boede. Han var hernede at læse. Og Michael Johansson Basse, den her til dig. Gode minder. Rigtig gode minder. Dejlige minder. Okay, jeg siger vel nu, fordi det er en forunderlig videodagbog. Men jeg lover, at jeg skal nok uploade flere, fordi det er sjovere. Ha' det godt. Hej.